Hej, jeg hedder Sofie Nancy, og jeg har været instructor på den her hemostase temadag, som I har haft. Jeg kan selv huske, da jeg læste det her, der synes jeg, det var ret svært at læse op til den her kæmpestore koagulationskaskade. Og for at få selve overblik på det, så har jeg så lavet 2 videoer. Den ene, den viser brud til sårdannelse, og det er et overblik fra at der kommer brud til der bliver skabt fibrindannelse. Og 2, det er den her koagulationskaskade med alle romertallene, og det er det, som der også bliver kaldt for sekundær koagulation. Det vil komme i min anden video. Først så vil jeg vise det her koagulation. Vi starter med, at der sker beskadigelse på i karret på endotelet. Overfladen imellem endotel og blod er altså brudt, og der kommer en ny kontaktflade med det her beskadigede væv og plasma. Det gør, at trombocytterne aktiveres. De bliver tiltrukket til det her beskadigede væv, og de udsender så derefter signaler i form af nogle hormonlignende signaler. Kan I se her. Trombocytterne, de udsender 2 ting fra deres granula. De sender tromboxan A2, og de udsender serotonin. De 2 ting, de fungerer på 2 måder. Først og fremmest til den her karkontraktion, der er andet step i den her sårdannelse. Karrene skal sammentrækkes, så blodet ikke, eller så man mister så lidt blod som muligt. Det gør det via signalering fra tromboxan A2 og serotonin. Det gør det også for det beskadigede endotel, som også udsender et stof, som hedder endothelin. Endothelin 1. Men tromboxan A2 og serotonin sender ikke kun signaler til karkontraktion, men signalerer også til de andre trombocytter, til aktivering af de andre trombocytter, til aktivering af den her koagulation, som der skal finde sted. Punkt 3. Trombocytadhæsion. Det er, at trombocytterne de nu efter aktivering skal binde til den beskadigede overflade. Det gør det via det her protein, som hedder von Willebrand-faktor. Von Willebrand-faktor. Von Willebrand-faktor findes i blodet og bliver aktiveret ved beskadiget væv, men det bliver også udsendt i store mængder af endotelet, som er beskadiget. Og von Willebrand-faktor proteinet binder sig så til receptorer på trombocytterne og til receptorer, som er udsendt fra det beskadigede og irriterede endotel. Her der spiller tromboxan A2 og serotonin også den rolle, fordi det aktiverer det til den her adhæsion og til at der skal være nogle receptorer, som der binder til von Willebrand-faktor. Punkt 4, som er trombocytaggregation. Udover at der er kontaktflade imellem endotel, beskadiget endotel eller overflade og trombocytterne, så skal trombocytterne også forbindes imellem. Og det gør de igennem fibrinogen. Fibrinogen findes ude i plasma og binder sig så til det aktiverede trombocytter. Det er også noget af den aktivering, det har noget med tromboxan at gøre. Og den anden del af aktiveringen til trombocytaggregation sker via ADP. Adenosindifosfat, som udsendes på samme måde som tromboxan A2 og serotonin fra trombocytterne. Og det går så ind og gør, at fibrinogen kan binde sig til trombocytterne og forbinde trombocytterne. Det sidste punkt, det er fibrindannelse. Og det er det, som den næste video den også kommer til at handle om, hvordan vi danner fibrin. Fibrinogenen skal omdannes til fibrin. Når det gør det, så ligger det ligesom sådan et lag, en form for matrixlag imellem trombocytterne herinde, som faktisk er såret. Jeg vil lige sådan en streg her til fibrin. Og
For at det skal ske, så er der tale om en masse faktorer, og det er dem, som jeg også kommer til at beskrive inde ved siden af. Der er de fosfolipidbindende, og det hedder det altså, fordi at det er faktorer, som der binder sig til fosfolipider på oversiden af membranen. Og der er tale om faktor 2, som er protrombin. Der er tale om faktor 7. Vi springer faktor 8 over til faktor 9 og faktor 10. Så der er tale om kofaktorer, som er med til, at det her det skal ske. Og det er altså faktor 5, og det er faktor 8. Og det sidste, det er, at nu er det her sår her dannet, men det er stadigvæk ikke, hvad skal man sige, det er stadigvæk ikke hårdt. Og den her hårdhed, den sker, når fibrin, det krydsbindes. Og krydsbindelsen af fibrin, som er det sidste punkt, det skabes af faktor 13. Men alt det her, det kommer ind på i næste video. Jeg håber på, at det her det gav et overblik.